I dette projekt fik vi til opgave at finde ud af, hvordan planter reagerer på vægtløs tilstand. Altså hvordan tyngdekraften påvirker planternes orientering. Man har i lang tid godt kunne tænke sig at finde ud af, om det overhovedet er muligt at gro planter i rummet, hvor de hverken er påvirket af tyngdekraften eller beskyttet af jordens atmosfære. Ud fra denne problemstilling formulerede vi en hypotese, og den lød således. Vi tror, at plantens rødder altid vil vokse nedad, fordi tyngdekraften hiver i rødderne. Derudover tror vi også, at plantens stængel altid vil vokse modsat af rødderne, altså modsat af tyngdekraften. Vi havde formuleret vores hypotese, så formede vi et forsøg, hvor ud fra at vi kunne enten forkaste vores hypotese, eller vi kunne bekræfte den. Og vi lavede et forsøg, hvor vi havde 4 bønner, og vi havde 4 ærter. Og dem satte vi så fast i en petriskål. Bønnerne de var i en lidt større petriskål. På noget pap og noget vat, som var fugtet med vand, så de kunne overleve, mens vores eksperiment stod på. De her skåle tapede vi så fast i en papkasse på højkant, sådan at planterne ligesom skulle orientere sig ud fra tyngdekraften. Og i og med, at de stod i en papkasse, trængte der ikke noget lys ind, så de kunne ikke bruge lyset som orientering. Først så stod planterne der i 5 døgn, hvor de så begyndte at gro. Og efter de her 5 døgn, der vendte vi så petriskålene 90 grader, så de lavede sådan et knæk planterne. Planters stængler og blade orienterer sig efter lys. De fleste planter søger mod lyset, der som regel befinder sig over planten. Det er blandt andet derfor planter strækker sig efter en plads i solen, et fænomen, der kaldes fotoprisme. Samtidig kan planter mærke tyngdekraften, som de orienterer sig i forhold til. En plante ved hvilken vej dens rødder skal vokse, fordi den kan registrere, at tyngdekraften hiver i dem. Plantens stængel er til gengæld indrettet sådan, at den vil vokse i den modsatte retning af tyngdekraften. De fænomener kaldes henholdsvis positiv og negativ gravitopisme. Tyngdekraften kan planten registrere ved hjælp af nogle særlige celler, statocyter, der indeholder såkaldte stivelseskorn. Det er nogle bitte små kugler, der flyder frit rundt i den væske, der er inde i cellerne. De særlige celler er ligesom nogle små æsker med kugler i. Når du vender æsken, triller kuglerne ned i bunden af den. I cellerne sidder der nogle receptorer, der registrerer, når kuglerne rammer eller bevæger sig mod bunden af cellen, fordi tyngdekraften trækker i dem. Vi ved, at de særlige celler sidder i stænglerne og ude i spidsen af rødderne, og at planterne bruger dem, når de skal navigere i forhold til tyngdekraften. Ja, og nu er der så gået en uge, og vi er så klar til at få kigget på resultaterne. Vi har fået bakset de her planter ud af kassen, og vi er nu klar til at kigge på, hvordan de så er groet. Og vi har bønner herover og ærterne herover. Og jeg vil faktisk gerne starte med at kigge lidt på bønnerne, fordi hvis vi kigger her, så har vi en plante herover, som startede med at gro lidt ud af, men så efterhånden så er den faktisk groet stødt opad. Den har simpelthen fundet ud af, at den skal gro opad. Og vi har også en hernede, som er startet med at gro ned i bunden, men så er vendt om og groet opad. Da vi så har drejet den 90 grader, så kan vi så se, at den her plante er faktisk også begyndt at gro opad igen. Så der er faktisk en rigtig fint der. Og herovre ved ærterne har vi så også nogle tydelige, flotte knæk, eller hvad vi skal kalde det. Den gror her ved den her, gror først nedad, og efter så er den vendt om og groet opad. Og også den herovre er fuldstændig vendt om 90 grader og groet opad i stedet for. Da vi så har vendt dem 90 grader, er det lidt svært at se, om de har drejet sig igen, fordi ærter vokser ikke lige så hurtigt som bønnerne herover. Men vi har den her, som kan se en lille smule, er begyndt at gro opad. Så det vi havde i vores teoriafsnit med negativ gravitopisme, hvor den siger, at planten den vokser modsat af tyngdekraften, og derimod modsat af rødderne, fordi rødderne de vokser med tyngdekraften, har jeg fundet 2 gode eksempler på. Jeg har fundet en bønneplante og en ærteplante,
hvor vi kan tydeligt se, at planten den vokser modsat af rødderne. Heroppe ved bønneplanten kan vi se, at når bønnen den laver nogle knæk og vokser forskellige retninger, så vokser roden også forskellige retninger og er modsat af hinanden. Og samme hernede ved den lille ærteplante, som er desværre lidt knækket lidt, der kan vi se, at roden den vokser modsat af planten og også laver nogle knæk, når planten den laver knæk. Det var egentlig meget godt for at se, vi har fået lavet. Ja, altså det har i hvert fald bekræftet vores hypotese i hvert fald. Ja, selvom det indeholdt nogle fejlkilder. Ja, der var noget med noget plastmangel. Ja, hvis vi nu for eksempel bare har taget en bønnespir, og sat det i en stor skål for sig selv, Ja, præcis. så havde der været mere plads, den kunne vokse ud på, og vi kunne måske bedre have set, hvordan planten og hvordan rødderne havde formet sig i forhold til hinanden. Ja. Eller vokset i forhold til hinanden. Ja, fordi som man kan se her i skålen, så har der jo altså været nogle planter, der har lagt helt tæt herop af kanten. Og simpelthen ikke har haft mulighed for at kunne orientere sig efter tyngdekraften, fordi at der ikke har været plads til det. Ja, at de simpelthen er vokset helt forkert. Men ellers så man kan også se, at de er ved at gå lidt i forrådnelse, og det tænker jeg også, at det kan måske være, der har været for fugtigt derinde. Ja, men kappet er helt vådt jo. Ja, præcis. Det er meget fugtigt. Ja. Så det kan godt være, at vi har givet dem for meget fugt simpelthen, da vi startede forsøget. Og der så er sket en forrådnelse, hvilket så også har gjort, at planten er død, og at vi kan kunne se det, vi gerne vil se. Jeg tænker egentlig, det var meget godt, at vi satte den i en kasse, for ligesom at udelukke de der variabler. Ja, helt sikkert, fordi at planterne de orienterer sig også efter lyset, og den variabel har vi så udelukket, så vi kun har testet planternes orientering i forhold til tyngdekraften. Ja. Hvad vi dog godt kunne have gjort, var, at vi kunne have skyllet planterne, så der ikke var jord på. Ja. Fordi det var også en variabel, vi gerne ville udelukke. Ja, og grunden til, at vi ikke bare plantede dem i jord, men simpelthen satte dem i en petriskål med pap i, så kunne vi godt have skyllet dem og udelukket den variabel også med, at der slet ikke er næring til planterne, så de har noget at vokse efter. Og så har vi jo givet dem vand over, altså sådan, det var der på hele fladen, hvor de lå. Ja. Så på den måde, så har det ikke haft nogen betydning for deres orientering. Nej, for der har egentlig ikke været et sted, hvor der har været mere vand. De har egentlig mest skulle vokse efter tyngdekraften. Ja. Ud fra vores forsøg kan vi konkludere, at planters orientering bliver påvirket af tyngdekraften. I vores hypotese sagde vi, at planters rødder altid vil vokse nedad, da tyngdekraften trækker i rødderne, og at plantens stængel altid vil vokse modsat af plantens rødder, og derved modsat af tyngdekraften. Efter vores forsøg kan vi bekræfte denne hypotese. Så vil det en dag blive muligt at gro planter i rummet. Dette kommer an på mange andre vigtige ting end blot tyngdekraften. En af disse vigtige ting er f.eks. lys, da det er et af de vigtigste elementer i plantens orientering samt dens fotosyntese. Plantens orientering påvirkes også af næringen i jorden. Vi tror derfor på, at man trods visse komplikationer kan få planter til at vokse i rummet, hvor tyngdekraften udlignes af en anden kraft, hvis lyset og næringen kan overtage tyngdekraftens rolle for plantens orientering. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow.